Ja. Jeg ved ikke, hvad det siger om Ringsted. Men min fætter fra Ringsted, han kan satme overskide toilet. Sidst vi var på besøg, der tilbragte han over halvdelen af tiden ude på lokummet med at spule porcelæn i lysebrunt. Der var ikke mere toiletpapir til sidst. Allerede inden eftermiddagskaffen, der måtte jeg køre efter friske forsyninger. Hans røvhul kan holde hele den svenske papirindustri kørende i mange år frem i tiden. Som sagt, jeg ved ikke, hvad det siger om Ringsted. Men Ringsted, det skal man satme passe på med. Vi tager nu chancen og kigger forbi med Krysters Kartels liveshow, så hakker spætten. Køb billet på livenation.dk.